Måske er tvangsritualerne et sundhedstegn i et sygt samfund. Vi ved det ikke. Alle har set vinderens livsglade smil og succesen skyller over ham. Og mange har følt hjertevarmen bruse, når det virkelig har været en velfortjent sejr, når drømmene realiseres. Måske drømmer alle en dag om at vinde, at blive hyldet. Men disse drømme har en bagside. Denne film handler om skyggesiden af vindernes succes, tabernes forsmåelse. At føle sig forsmået, at blive afvist, forkastet, kasseret, refuseret, det er mange navne, men følelsen, den kender vi alle sammen. Nogen tager et nederlag med oprejst pande, børster støvet af sig og vandrer uanfægtet videre på livets vej, mens andre tager nederlaget så nært, at det aldrig siden forlader dem. Det bliver som en nagende klump i deres sjæl og styrer til sidst hele deres liv. Mit navn er Ole Testrup, og jeg skal i de kommende minutter præsentere dem for forsmåelsens mange ansigter. Vi er på en klub i det indre København, som frekventeres af en gruppe unge og smarte trendsættere. Filminstruktøren Søren Fauli har denne aften arrangeret en fremvisning af sine egne film. Så skal vi se de skrigende altså. Hele denne selviscenesættelse, det er blot et udtryk for Sørens forbitrelse over, den etablerede filmbranche aldrig har haft øje for hans åbenlyse talent. I vrede, som protest, har Søren grebet til det eneste middel, han kender, nemlig at lave en film om den uretfærdige behandling, han føler, han får som både menneske og kunstner. Lad os se et klip fra den. Natfilmfestivalen. Filmfestival i København. Sidste år var jeg nomineret derinde. Nu kan jeg ikke engang komme ind derinde. Altså, og Thomas Vinterberg fik den sidste år. I år er det Thomas Gislersen. Som om det kun er folk, der hedder Thomas, der kan få den pris. Så prøv da lige at lukke op for fanden, altså. Er I overhovedet klar over, hvem jeg er? Jeg har lavet sådan en seddel, hvor der står, synes du også, det er urimeligt, at Søren Fauli endnu en gang ikke fik natsværmerprisen. Og den har jeg altså så tænkt mig at dele ud til folk. Og jeg opfordrer folk til at boykotte festivalen. Prøv at tage ud på et gymnasium og spørg nogen som helst unge, om de ved, hvem Thomas Gislersen eller Thomas Vinterberg er. Og så prøv at se, hvad de svarer. Her. Ja, Lars, du sidder jo så i udvælgelseskomiteen til Odense Filmfestival. Det gør jeg, det gjorde jeg i hvert fald sidste år, ja. Og der kom de skrigende hals jo ikke med. Nej, det er rigtigt. Det gjorde den ikke. Nej. Hvordan har du det med det? Jamen, det synes jeg på en måde var en skam, at den ikke gjorde, fordi jeg kan godt lide den film. Og jeg synes, den skulle have været med. Men det er jo også sådan, at når man sidder i sådan et udvalg, så skal man blive enige om de der beslutninger, man tager. Og det kunne vi altså ikke blive. Nej, og der var Thomas Vinterberg sådan ligesom mere oplagt, ikke? Den kom med, ja. Ja, den kom med, ja. Det gjorde den vist. Den vandt overkøbet en pris. Ja, den vandt også en pris, ja. Det er jo ikke første gang, at han har vundet en pris, Thomas Vinterberg. Det var i hvert fald ikke sidste. Nej, det var nok heller ikke sidste gang, nej. Han vil nok komme til at vinde rigtig mange priser, kan man sige, ikke? Det skal jeg ikke kunne sige. Nej, hvordan skulle du også kunne sige det? Du sidder jo bare i udvalget, ikke? Ja, jeg sad ikke i prisudvalget. Nej. Jeg sad i en forvælgelseskomité. I en anden. Der var med til at lægge programmet for festivalen. Ja. Thomas, ved du hvad, jeg er skide glad, fordi at du gider at snakke om det, for at snakke om det her. Jamen helt sikkert, altså.
Det er jo rædselsfuldt. Hvordan har du haft det ligesom med ligesom den konflikt, der har været mellem os? Nå, jeg synes, det har været enormt ubehageligt. Jeg følte mig sådan angrebet, ikke? Men altså, det er cool nok. Hvorfor har du det? Jo, men altså, man hører jo folk, der sådan fortæller mig, hvordan du sådan bagtaler mig. Og... Men hvorfor tror du, jeg har gjort det? Men det ved jeg ikke. Altså, jeg aner det ikke sådan. Du ved ikke, hvorfor at jeg har følt, at det var urimeligt, at du fik en masse priser, som jeg burde have haft? Jamen, altså, det vil sige, du føler, du burde have haft mine priser, eller hvordan er det? Dine priser. Du synes altså ikke, det er totalt sygt, at du for eksempel fik Natsværmerprisen på et tidspunkt, hvor jeg lige havde lavet en film, altså? Altså, du er fuldstændig hysterisk, altså. Du må... Nå, men altså... Film er bare åbenbart ikke gode nok. Altså, du kan sgu da ikke sidde og sige, at mine film ikke er gode nok. Hvis du tager ud på et eller andet gymnasium, ikke? Eller et eller andet, altså, så kan du sgu da se, de sidder sgu da totalt vilde med det, jeg laver. Hvad ved de om det, du laver? Hvorfor laver du det, du laver? Jamen, det gør jeg, fordi det er en god film. Altså, det er en film, som folk gider se. Det er gode film. Okay, hvorfor er det altså, gode film? film? Hvorfor er det gode film? Gymnasiet. Hvorfor er det gode film, Thomas? Hvorfor er dine film gode? Det ved jeg ikke, spørg dem. Jamen, det har jeg faktisk gjort, og det kan de jo ikke svare på. Altså, men jeg skulle også snakke med alle mulige andre. Hver uge får jeg post fra alle mulige, som synes, at jeg er pisse genial. Og så er det dig, der får alle priserne. Du bliver da nødt til at acceptere... Hvad vil du have? Altså, vil du have mine priser? Eller hvad er det? Skal jeg aflevere dem tilbage? Og sige undskyld, min film betyder ikke noget? Du kunne da for eksempel have sagt, da de ville give dig Natsværmerprisen. Prøv at høre, jeg synes, det er sødt af jer, men jeg synes, det er sådan fagligt, der har fortjent mere, end jeg har. Hvordan kan det være, at der ikke er ret mange, der kan leve med et nederlag? Og hvad kendetegner de følelser, der følger i dets kølvand? Når en person er forsmået, eller afvist, eller vraget, så er det hans selvfølelse, der går ud over. Så er selvfølelsen, at jeg ikke dur til noget. Og så vil symptomerne, de kan være meget forskellige afhængig af, hvad det er for en person. Der er nogle personer, der reagerer på sådan noget ved at lukke det ind, ved slet ikke at være stolt og slet ikke vil sige noget, og blive sådan forstenet. Og så er der den anden person, ligesom Søren er helt tydelig, en, der skal leve det ud, en, der nærmest skal offentliggøre det. Vi er nu gået ud i blandt almindelige mennesker. Altså, det vil sige de mennesker, som rent faktisk bruger film, for at høre, hvad de synes om De Skrigende Halse. Ikke? Der vil du være, kender du en film, der hedder De Skrigende Halse? Nej, det gør jeg ikke. Nå, okay. Vi må finde nogle andre, så. Kender I en film, der hedder De Skrigende Halse? Jeg har hørt om den. Det har jeg også. Har I hørt? I har begge to hørt om den? Ja. Har du set en film, der hedder De Skrigende Halse? Jeg vil meget gerne. Ja, min lillebror er ved at starte en underskriftsindsamling. Han har snakket med dig. Jakob Sørensen. Hvordan har du det med, at den bliver afvist af de offentlige institutioner? Jeg er ked af det, for jeg er gået til video, så jeg kan ikke se den hver dag. Men det er det der offentlige monopol igen, ikke? Men hvad mener du om mig som instruktør? Du er genial. Søren, Du har været med i en af mine film. Og ved du hvad? Altså, jeg kan godt sige, at jeg var glad for at arbejde med dig. Men hvordan havde du det med at arbejde med mig? Jeg var også glad for at arbejde sammen med dig, det var jeg. Det var du? Det var jeg faktisk. Er det noget, du har tænkt på siden, hvor glad du var for det? Ja, fordi det kom lidt bag på mig. Ikke at jeg var glad for det, men altså, at folk var så glade for den film. Man kan mildest talt sige, at det var en anderledes et anderledes tv-spil, da det kom på det tidspunkt, det gjorde. Noget, der burde have nogle priser og sådan noget, ikke? Det ved jeg ikke. Ja, jo måske. Lars, du er redaktionschef her på Euroman. Du har lavet et stort interview med mig. Hvorfor har du lavet det? Det har jeg lavet, fordi vi her på bladet synes, at du var en af vores generations mest lovende og spændende unge filminstruktørtalenter. Fordi vi alle sammen har set De Skrigende Halse og synes, at det var fuldstændig genialt. Og mente, at det egentlig var utroligt, at der ikke er kommet mere ud af det, at du ikke blev mere kendt. Hvor sikkert et kort tror du så egentlig, jeg er? Tror du ret sikker. Efter at have set på Pletten, som nogle af de andre her på redaktionen også har set, er vi alle sammen enige om, at du er et ret sikkert kort. Man har ikke de normale bremseklodser, som hvad skal jeg sige, et barn faktisk allerede i 12-årsalderen har. Dem har Søren endnu. Sørens film udvikler sig efterhånden til det rene hævntogt. Jeg vil nu bede dem om at betragte de næste klip, ikke som et objektivt udsagn om de mennesker, Søren udnytter i sin film, men ene og alene som et udtryk for det syge menneskes irrationelle adfærd. Jeg står her foran Danmarks latterlige radio. De har mange gange afvist mine projekter,
med sådan nogle fuldstændig latterlige begrundelser. Den her gang har de så afvist den her film, og det er co-produktionschef, gammel hippie Sten Johansen, som vi skal ind og snakke med. Ja, du er så co-produktionschef på Danmarks Radio, Sten, og jeg har så sendt mit oplæg ind til dig, og alligevel vil du ikke støtte det. Hvad er det for et oplæg, du snakker om? Fordi du havde faktisk indtil flere. Ja, altså jeg har sendt mit oplæg ind om forsmåelse, og det vil du ikke støtte. Det var selvoptagetheden, ikke? Ja, men så hedder det forsmåelse nu, ikke? Nå, det hedder det nu? Ja. Ja, jamen, det er noget nyt for mig. Ja. Men altså, grund til, at jeg ikke ville støtte det, det er for det første, at vores penge er lidt begrænset. Hver gang man henvender sig, så lukker I kassen, og så det er simpelthen så forstokket herude. Jamen, det tror jeg ikke, du har ret i. Og hvis du følger lidt med i vores udsendelsesvirksomhed, så er vi meget med på banen, og vi har udvidet enormt meget med samarbejder med branchen. Man kan da ikke bare afvise mig? Jamen, jeg har heller ikke bare afvist dig, hvis jeg endelig skal bløde lidt op på det. Jeg har skrevet dig et pænt brev, at jeg ikke var interesseret i dit projekt. Det gør jeg til masser af mennesker. Selvom alle andre mennesker synes, jeg er genial, så kan du bare sidde der og sige, at jeg ikke er god. Nej, jeg sagde ikke, at du ikke var god. I første omgang, der sagde jeg, at filmen synes jeg ikke var god. Og hvad så? Jamen, det er ikke en dokumentarudsendelse, som jeg er interesseret i at vise i Danmarks Radio. Du kunne have lavet et dokumentarprogram om det. Jamen, det er da det, jeg gør. Nej, det er ikke efter mine begreber et dokumentarprogram. Og det her, det er et skuespil, som du opfører. Jamen, hvad er en god historie? En god historie er at følge et enkelt person tæt på, og der er en konfliktsituation. Ja, så sidder jeg så sammen med redaktør på Statens Filmcentral, Tue Sten Møller. Du har afvist mine film. Hvorfor? Ja, den film, Søren, ikke? Den der er med, der skulle handle om dig selv som instruktør og dine brøderier med at få penge. Fordi det synes jeg altså måske var for meget ego. Der var for meget med ego i den. Altså det kan godt være i den virkelige verden, at det er dig, der ligesom har magt over mig, ikke? Fordi sådan er realiteterne jo, ikke? Jo. At du ligesom på en eller anden totalt syg måde skal bestemme over sådan en som mig, ikke? Selvom det er mig, der er talent. Der er kraftet med mere talent, end du har. Ja, det kan jeg ikke sige, Søren. Du har jo ikke prøvet at være filmkonsulent, og jeg har ikke prøvet at være filminstruktør. Jeg ved godt, at jeg vil ikke du som filminstruktør. Du har jo fået lov at lave en film, ikke? Tvangsritualer. Og der synes jeg, du fik lov til at køre den fuldstændig ud, ikke? Og den var meget personlig, og den var skæg, og jeg holdt meget af den. Nu må vi videre. Der må andre forslag. Du må finde på noget, som ikke sådan handler så meget om dig selv. Ebbe, hvorfor er jeg herude hos dig nu? Jeg går ud fra, at du er ude for at klage. Kunne jeg forestille mig, at du føler dig vel dårligt behandlet af mig og dine kolleger? Der var for eksempel den sag, hvor der var nogle amerikanere, der huggede min film. Det lavede en, der hedder Accidental Hero, som var en klar kopi af min afgangsfilm Dagens Helt. Og så kom jeg jo ud, og så prøvede jeg at få jer til at gå ind i sagen, og så gjorde I ikke en skid. Det er nu ikke rigtigt. Vi gik faktisk vi gik et stykke af vejen. Hende, der hed Jill Martin, som du selv citerede for at måske være den, der havde lækket, har vi faktisk talt med, og vi har undersøgt det. Og jeg giver dig ret. Jeg tror helt ærligt på, at din historie, din gode idé er blevet snuppet. Det tror jeg. Ja, og hvad er det så? Altså, hvad skal jeg så bruge det her sted til, hvis I ikke engang gider at hjælpe mig? Altså... Det er faktisk ikke rigtigt. Jeg kan huske tydeligt, at du har henvendt dig i andre sammenhænge, hvor det handler om Danmarks Radio, hvor du simpelthen du sendte kontrakter herude, du faxede dem, og vi gennemgik dem. Og hvad endte det med? Det endte med, at jeg kom til at sidde og klippe gratis i sidste ende derude, fordi at det var for dårlig en kontrakt. Simpelthen. Ja, det altså, kan vi kan ikke... Og hvad så til premieren på den film? Vi fulgte de ting, du gerne selv ville. Jo, men Ebbe, til premieren på den film, ikke? Der blev I inviteret, og det er fuldstændig almindelig kutyme, at man får en flaske champagne, og hvad fik jeg? Ikke en skid. Hvis du ikke har fået den flaske der, så kræver jeg kompensation. Altså. Det kan jeg godt forstå. Det er den eneste smutter, jeg overhovedet kan forestille mig, der har været, så jeg har aldrig været ude for noget lignende. Men hvis du ikke har fået en flaske, det vil undre mig kolossalt meget. Jeg var selv inde til premieren. Og hvordan fanden, altså hvis man ligesom bare jogger på sine medlemmer på den måde, så er det da klart, man melder sig ud. Kan du ikke komme bag på jer? Ja, men det gjorde du vel ikke engang. Du har ikke engang meldt dig ud. Vi skulle jo smide dig ud simpelthen. Det var da irriterende. Det kan blive farligt for Søren, hvis han tipper over. Hvis han bliver opfattet for negativt, for pinlig, eller nu må han holde op. Eller hvis omgangskredsen siger, at vi gider ikke høre mere på det og det. Nu må det være nok.
det tror jeg kan blive farligt. Fordi så er det, at han kan løbe ind i det, jeg kalder en fiaskospiral. Så kan han løbe ind i at få nogle negative tilbagemeldinger, et gok i nøden. Og så er det lidt svært at rejse sig op og være god og kreativ. For jo flere gok man får, så bliver man mindre og mindre, og så bliver man mere og mere pinlig, og så bliver man mere negativ, og så bliver man dårligere og dårligere. Og derfor så tror jeg, det er en hård, fin balance, fordi jeg synes, det er risikabelt, hvad han gør. Forsmåelsen er noget, vi føler alle sammen, og i stigende grad, fordi vi har sværere og sværere ved at påkalde os den opmærksomhed, vi gerne vil have. Der er jo ovenikøbet forskere, som snakker om, at det moderne samfund efterhånden er at sammenligne med et sort hul. At al mening efterhånden er ved at gå til grunden i midten af samfundet, fordi der efterhånden er så mange af dem. At tyngdekraften, han har sagt, omkring de her meninger bliver så stor, at det hele er ved at implodere i et sort hul. Og i og med, at al mening, al betydning er ved at forsvinde ud af relationerne, ja, så bliver vores kamp for at finde de sidste rester af den så meget mere hektisk, så meget mere vild og voldsom, så meget mere konkurrencebetonet. Søren Fauli har gjort forsmåelsen til en livsstil. Måske kunne vi betragte det som et nødskrig fra et stakkels menneske, som forsøger at tiltuske sig en smule kærlighed og lidt hengivenhed hos de mennesker, der omgiver ham. Eller også er han alligevel bare en typisk selvoptaget kunstner. Men sådan er det slet ikke. Fordi Søren er et geni, og det er fuldstændig urimeligt at kalde ham for selvoptaget. Måske skulle vi kalde Sørens sag for et af dette århundredes mest uretfærdige miskrediteringer. Van Gogh, han døde på et sindssygehospital, ludfattig. I dag sælges hans billeder for millioner af kroner stykket. Tænk lige over det. Tak! Det var pissegodt simpelthen. Det var fuldstændig præcis, det sad i min skab. Jamen, det er genialt, altså.